Hvordan har du det, Kasper? Jeg synes, jeg har det godt. Jeg har et dejligt liv, synes jeg. Så på en eller anden måde, så har jeg det vel godt, selvom vi har været inde i en svær periode. Du har et godt liv, du er faldet til her i Aarhus. Det må man sige. Det er en dejlig by. Jeg vil ikke sige, at jeg er overrasket, men jeg føler mig virkelig tilpas og føler mig hjemme. Ja, det har jeg også. Det har man også sådan kunne læse. Det var faktisk ret hurtigt, du egentlig følte dig det, efter du kom over. Jeg tænker, Østerbro-dreng der, som kommer til Jylland, og for nogen kan det jo godt tage lang tid at tilvente sig. Ja, altså jeg tror, jeg har været indstillet sådan, siden jeg var rimelig lille på, at jeg gerne vil være fodboldspiller. Så jeg tror, at når man har det, den indstilling til det, så tror jeg, det er meget nemt at forberede sig på, at hvis man bliver god nok, eller hvis man gerne vil drive sit fodbold til noget, så bliver det nødt til at tage et step ud af ens comfort zone. Og ja, det blev så Aarhus, og det er jeg fandme glad for nu. Hvad er det, der gør, at du er så glad her i Aarhus? Jamen, der er sgu mange ting. Der er søde mennesker. Det synes jeg er vigtigt. Så har jeg gode holdkammerater, søde holdkammerater. Trives godt med dem, har det sjovt med dem. Og så har min kæreste og min hund det godt, og det betyder også noget for mig. Så jamen, de ting, der er vigtige for mig, de er, som de skal være, så man kan vel ikke klage så meget. Hvad bruger Kasper Høj Nielsen tiden på, når han ikke lige spiller fodbold herude fra Frederik? Eller inde på stadion? Ja, hvad fanden bruger han tiden på? Jeg tror, han slapper meget af. Det er jo også lidt en del af jobbet, men jeg kunne forestille mig, at jeg slapper lidt mere af, end den normale fodboldspiller gør. Hygger mig med min kæreste. Hun forkæler mig, og jeg forkæler hende. Og så går jeg med min hund, og så spiller jeg en masse PlayStation. Og det er vel det, jeg bruger min tid på lige for tiden. Jesper her, han sidder også og griner lidt over det. Det lyder fandme lækkert. Ja. Hvad spiller du? Jamen lige nu, så spiller jeg faktisk et nyt spil, der hedder Call of Duty Blackout. Med Martin Spellman. Og så nogle andre fodboldgutter fra nogle andre klubber og sådan noget. Og så har vi også Ankersen lidt inde, men han har lige en del at lære, for han kan spille rigtig med os. Men, så I gider ham? Han har i hvert fald også været lidt med. Men mig og Spellman, vi spiller meget. Så I sidder og nørder online? Ja, det kan man godt sige. Det er sgu da dejligt. Ja, det er hyggeligt. Du var jo et produkt af FCK's ungdomsafdeling, hvor efter kvad dit efternavn, Høj Nielsen, så er der jo mange, der kobler det til FCK. Lars Høj Nielsen var jo en, mildt sagt, en legende, kan man vist godt kalde ham i FC København. Hvordan var det for dig at starte i en klub, hvor man for alvor kaldte en comfort zone, hvor din far jo allerede havde et kæmpe navn? Ja, men altså, det var selvfølgelig fedt. Da jeg var lille, der ville jeg gerne prøve at spille i den klub, som han havde været i. Og jeg spillede med mange af mine venner. Skiftede til KB der. Og synes selvfølgelig, det var fedt at være der, og vi havde et godt hold. Og var der en masse år, og synes, det var lækkert. Men jeg tror faktisk, det var lidt sværere, det der med, at du havde noget, du skulle leve op til. Og det var sgu ikke fordi, at jeg var det kæmpe talent, da jeg lige røg til KB. Jeg var lige begyndt at vokse, og jeg var ikke særlig hurtig, og mine ben kunne ikke rigtig finde hinanden og sådan noget, så jeg tror bare, det var sådan lidt, der var mange, der snakkede om, at jeg måske ikke var helt god nok, og har altid skulle høre for, at når det er på grund af hans far, han får lov til at være med på det gode hold der og sådan noget, så det har sgu ikke altid været nemt, men samtidig så er det nok også det, der har gjort mig til den, jeg er i dag, og gjort mig stærk. Jeg føler selv i hvert fald, jeg er svær at slå ud. Det er lige meget, om det kommer for medier, eller folk, jeg kender, eller for især min far, som sviner mig til, så synes jeg egentlig, at jeg tager det rimelig med oprejst panden, og bruger det egentlig bare som motivation. Og så det, altså på en måde, så har det været svært, men samtidig så har det også gjort mig til den, jeg er i dag. Jeg tænker også, du sagde, du altid gerne har vi spillet for den klub, din far spillede for, men du blev jo udlejet til Brøndshøj, og så skiftet til Lyngby. Får du egentlig noget at spille for FCK? Nej, det gjorde jeg ikke.
Aldrig nogensinde. Nej, altså det er jo det, altså du fik ikke noget, du fik aldrig din førsteholdsdebut. Nej, det gjorde jeg ikke. Og det tænker jeg, det vil måske være det nederlag for dig, eller det var det måske på det tidspunkt, det ved jeg ikke. Nej, det synes jeg ikke. Altså jeg har det også sådan lidt, hvis du ikke er god nok, så er du ikke god nok. Og nu tror jeg ikke, at min far han var decideret med til at sige, at jeg ikke var god nok til at spille i FCK, men det er klart, at han har nok ikke talt for, at jeg var god nok i hvert fald, når jeg ikke spiller der nu. Men jeg havde det sådan, jeg var ikke god nok, og jeg fik ikke chancen, fordi jeg ikke var god nok. Fordi hvis jeg var god nok, så havde jeg fået chancen. Men det gjorde mig samtidig stærkere. Jeg fik i en ung alder en masse seniorfodbold for Brøndshøj. Og spillede en hel sæson for Bo Henriksen der, og det gav mig også noget, fordi det var ikke lige, hvad jeg var vant til, hvor jeg kom fra. Men det var fedt, og det var lærerigt. Og så var jeg nogle år i Lyngby, som også var noget helt andet end de to foregående klubber, men det var sgu også fedt. Altså, der lærte man også noget nyt, og lærte at være i et professionelt miljø, i hvert fald på seniorplan. Og så var jeg heldig, at jeg kunne komme til Aarhus og spille for den her klub, fordi det er det fedeste, jeg har prøvet. Og så tænker jeg også, at du lige kom der de der måneder før, det var vel egentlig også meget dejligt, at du ikke først ville have kommet her til sommer? Jamen, det var essentielt, fordi jeg tror sgu ikke, at det var gået, som det er gået, i hvert fald. Det kunne godt være, at det var det, men det var vigtigt bare for mig på det tidspunkt at få lov til at spille fast, fordi jeg havde været sulten i lang tid og ville bare gerne vise mig selv og alle dem, der har tænkt, når det er Lars Højers søn, han kan slet ikke spille. For han spiller jo ikke i Lyngby fast, og han er sikkert okay, men det er svært det der med, når du bare kommer ind og så spiller to kampe, tre kampe, og så er det ud igen, så du bliver nødt til at have sådan et kontinuerligt forløb, ikke? Og det har i hvert fald gjort meget for mig, og det synes jeg også, jeg har fået vist i AGF. Ja, du nåede aldrig for alvor at sådan være den der stamspiller i Lyngby. Det var du, så blev du jo efter, var det dit anden kamp eller sådan noget, du startede ind i her, efter du kom herind? Jeg startede faktisk ind i min første kamp efter 7 dage. Ja. Jamen, jeg tror også bare, jeg er sådan lidt... Jeg har det sgu lidt sådan med, nu fik jeg chancen, og det var det, jeg havde hungret efter i så lang tid. Så det går ikke, at man så ikke tager den, når den kommer, hvis jeg har gået rundt og sagt, at jamen, jeg synes, jeg er god nok til at spille. Og så man spiller som en pose nødder, når man så får chancen. Så jeg tænkte lidt, så er det nu. Så må du vise, at du vil være professionel fodboldspiller, eller du må stå i en pølsevogn. Og det lykkedes så for dig. Hvad er det, du tror, der gør, at du formåede at bide dig fast så hurtigt? Og, altså, var det bare en selvsikkerhed og en viljefasthed, eller hvad man skal sige? Jamen, jeg tror helt sikkert, de to ting, de spiller ind, men jeg tror først og fremmest, det var fordi, jeg var god nok. Du fik noget tillid fra starten af her? Ja, det er selvfølgelig. Den skal du selvfølgelig have, fordi ellers opstår muligheden slet ikke. Og der var jeg heldig at jeg kendte David, og han har haft mig, siden jeg er en ung knægt, der løb rundt i Lyngby, og han kunne heldigvis se noget potentiale. Og det er alle de gange, man har siddet på bænken og skulle arbejde hårdt til træning i Lyngby, for at få lov til på et eller andet tidspunkt at få chancen, det viste sig alligevel at bære frugt, når træneren, der skiftede, han så valgte at tage en med. Hvad er der nogle punkter, du har... Du som kan se, det har du fandme forbedret, det har du fandme udviklet dig på, siden du kom her til AGF? Jamen, alt. Fordi at du har mange, der siger, at man bliver bedre til træning, og det gør du også. Fordi du får trænet dine detaljer og sådan noget, men det er i kampene, du får set, hvem du egentlig er. Fordi det kan godt være, at du kan lave... Spark den op i krydset 10 gange til træning, og det hele kører. Men kan du det, når der sidder, lad os sige, 18.000 på Aarhus Stadion? Tør du at gøre de ting, som skal til, og tør du bare folde dig ud? Og det har jeg egentlig altid haft en følelse af, at det tør jeg godt. Det gør mig faktisk kun bedre. Og det var også det, David han sagde, da han hentede mig. Han ville have nogen, der turde spille for AGF, og det gør jeg. Så...
selvfølgelig så har det nogle ting, der spiller ind, så det vil jeg sige ja til. Ja, det virker også, at du har virkelig taget klubben til sig, og den der DNA, som David han jo også gerne vil have, altså det der med tæt forhold til fansene, altså du fandme også ham der tit løb ud til fansene, og inden de første, der løb ud og jubler med fansene, jeg tror du efter Brøndby-kampen eller sådan noget, hvor du var ude ved dem som inden de første, og virkelig har taget klubben til sig, taget klubben til dig. Passer du bare godt ind i AGF, eller hvad? Helt vildt. Ja, man kan vel godt sige, at jeg er lidt overglad for den måde, som klubben og fansen har taget imod mig. Det betyder sgu meget. Altså, hvis jeg var kommet herhen, og hele stadion bare har tænkt, nå, det var ham, der ikke spillede i Lyngby, og ja, han sparker meget godt, men kan han overhovedet løbe? Altså, så kan det godt være, at jeg har fået en lidt svær start, men alle har bare taget godt imod mig. Det har betydet meget for mig, og det har gjort mig selvsikker. Og ja, i forhold til det andet, du siger, så betyder det bare meget for mig, at man sætter pris på fansene. Jeg har selv været fan, og det, jeg kender godt den der følelse med, at man bare gerne vil have, at spillerne sætter pris på det. Så derfor synes jeg, det er vigtigt, at jeg også viser, at jeg sætter pris på dem. Hvordan er det at være fodboldfan, mens man er fodboldspiller? Ja, men det, altså nu er jeg ikke, jo, jeg holder med Liverpool, men det er sgu heller ikke, fordi jeg vil sige, at jeg er fan sådan mere. Nu er det jo lidt noget andet, og jeg kan da godt mærke, at når man spiller så meget fodbold nu, så får man da heller ikke se lige så meget fodbold i TV'et, fordi nogle gange har man bare brug for et lille break, og så man siger at spille PlayStation, eller være sammen med det, man holder af. Så jeg er nok ikke lige så meget fan af klub, men nok mere bare fan af spillet. Men jo, det er da klart, når man har været lille og siddet på diverse stadions i Danmark, og bare set op til dem, der løb og spillede dengang, og ikke forstod, hvorfor de ikke kom over til en og hilse, og fordi man bare synes, det var det fedeste i hele verden, så det er da klart, at det er noget, man tænker ekstra over. Og som du siger, med efter Brøndby-kampen, så følte jeg bare, at de fortjente mere, og jeg følte egentlig, at vi gjorde alt, hvad vi kunne, men det var så ikke nok, og det vil jeg gerne bare vise, at man stadig sætter pris på, selvom man er skuffet efter et nederlag. Nu tror jeg læste noget på Twitter, nogle fans, der er utilfreds med, at efter næste ved kampen, efter et tab derovre, så kom spillerne ikke hen til fansene. Var det noget i, hvordan tænker I, er det så ikke også for dårligt ud fra det, du sidder og siger? Jo, men altså, som jeg husker det, så var vi også over. Men det var klart, at jeg tror, at det var Ankersen, der fik kastet en øl efter sig eller et eller andet. Og man blev svinet til, som er helt fair, fordi det var fandme ringe. Men så tror jeg bare, at der er ingen grund til at opsøge situationen mere. Så det var vel nok bare lige at være over og klappe til dem og sige tak, fordi de kom, fordi det betyder pisse meget. Men der er jo ingen grund til, at så skulle gå over, så når både vi er frustreret, og fansene de er frustreret, som man godt forstår, så er der jo ingen grund til at blusse noget op, der måske kunne blive til en konfrontation på en eller anden dårlig måde, fordi det har vi ikke brug for som klub, og det ønsker vi ikke, og det ønsker fansene heller ikke, så jeg tror mere, det er med den på. Apropos Næstved, så er det jo en af de tre nederlag, I har haft i rap nu her, hvor det må jo være den klart hårdeste periode, og rent sportsligt, siden du kom til AGF i hvert fald i gang med nu. Kan du prøve at sætte på, hvad der er, der egentlig er gået galt for jer her på det sidste? Det er jo længe siden, I har vundet. Ja, det er længe siden, og det bliver selvfølgelig kørt op, fordi AGF er en stor klub, og ja, vi har ikke leveret. I hvert fald ikke godt nok. Men som vi også snakkede om inden, så Randerskampen, det var bare ikke godt nok. Og Næstved-kampen, det var bare ikke godt nok. Ganske enkelt. Det er også noget lidt andet i pokalen, men det er stadig ikke godt nok. Og så synes jeg egentlig, de to andre kampe ud af de fire mod Brøndby FCK, der jeg vil ikke sige, at vi var vanvittigt gode, men jeg synes i hvert fald, at vi gjorde det, der skulle til for at forsøge at lave et resultat. Men altså, jeg har sgu prøvet mange op- og nedture i mit liv, så det er ikke noget, der påvirker mig, som at sige, at nu ryster jeg bukserne, når jeg går ind på Aarhus Stadion næste gang.
Tværtimod, det motiverer mig bare endnu mere. Og der er ikke nogen, der går rundt og har ondt af sig selv her. Hvis jeg har ondt af nogen, så har jeg ondt af de fans, som vil det bedste for klubben. Og ja, jeg har sgu prøvet at tabe mange fodboldkampe i mit liv. Så det er ikke... Det burde ikke være noget, der som klub eller som spillertrup var noget, der gjorde, at vi ikke kunne præstere. Fordi hvis man ikke kan komme igennem det her, så har man svært ved at blive fodboldspiller resten af sin karriere. Ja, du kommer nok også til at tabe en kamp igen på et tidspunkt. Lige præcis. Forestille sig. Men du er egentlig også en af dem, der har høstet roser. Selv i jeres dårlige kampe her. Og det har du egentlig gjort kontinuerligt. Virkelig givet et frisk pust på AGF-hold og leveret, altså dit bundniveau har i hvert fald ikke været sådan, der er i hvert fald bund i dig, virker det til, at du er ikke sådan fuldstændig faldet ud af specielt mange kampe. Hvordan, du vil også ved at altså, etablere dig, som, hvis vi lige finder lidt tilbage, som mere end bare Lars Højers søn? Det er i hvert fald det eneste, jeg håber på for min fodboldkarriere. Jeg gider ikke at være i skyggen af ham på nogen måde, fordi han var en type spiller. Jeg har godt nok ikke set ham spille. Men hvad jeg kunne høre mig frem til og høre fra ham, så minder vi ikke særlig meget om hinanden som spiller, udover vi måske har et over middelspark. Som du trods alt også har fået vist i hvert fald. Ja, og det skal der nok komme mere af. Så altså, det er ikke noget, jeg tænker over i hverdagen, men når du som nu nævner det, så er det da klart, at det er jo fedt at blive sammenlignet med en person, som jeg altid har set op til, men jeg vil gerne vise mig selv frem, fordi det er vigtigt for mig, og den type person, jeg er. Og man må sige, du har da i hvert fald også fået vist, at du ikke bare er Lars Højers søn her i Aarhus, virker det i hvert fald til. Ja, jeg håber i hvert fald, at dem i Aarhus bedre kan lide Kasper Højer end Lars Højer. Lad os håbe det. Tak for det, Kasper. Det var så lidt. Det er smukt. Det var sgu meget spændende. Ja, det var okay. Det var sgu fint.